Hej, det er Emil, og i dag vil jeg optage, jeg vil bare unboxe min nye højtaler til min computer. Det bliver dejligt at få dem unboxet. Jeg har i dag ventet, lad os sige, 4 timer på at få dem. Måske ikke helt, men ja. Så skal vi da ikke bare komme i gang? Jo, sætter den lige op sådan her. Hvis det her virker, så det bliver det perfekt. Nice. Virk nu. Oh my god. Kom nu. Du må ikke vælte. Så står den perfekt lige der. Den står ikke helt godt. Sådan, så kan jeg sgu unboxe. Ja. Så åbner vi. Ja. Dumt tape. Kom nu. Det er så svært. Luk lige døren. Ja. Så åbner jeg på min tape på den. Så kan jeg se igen. Jeg skal bare få tape, når jeg glemte en saks. Det er flot klaret. Ja, sådan. Så åbnes den. Hvis det virker, så burde den komme op nu. Jeg ved ikke, hvad den hedder eller noget, hvis jeg spørger. Hvad højtaler navnet er sådan? Det har jeg ingen idé om. Nu. Åbn nu. Jeg er så dårlig til det tape. Jeg skal tape på hånden. Nej, jeg kan ikke se. Så kommer de lige om lidt af det her tape. Sådan. Ja. Sådan. Godt. Er det et stykke tape til? Lidt åbent lidt. Nå, det der. Det her, den skal åbnes. Nå, sådan der. Så lige, hvor kunne det her åbnes? Det er de. Fine og dejlige. Ja, fine og dejlige. Så har vi et dumt manualer, som ingen gider at læse. Ja, så kan I se, hvad de hedder. Nej, det er dem. Diu. Nå. Sådan. Så kommer de ud. Sådan. Så det var den første. Ja. Det var den anden. Ja. Det var bare alt for denne her gang. Ja. Hej.